Jeg hedder Jakob. Hej Jakob. Jeg hedder du. Rebecca. Fedt. Okay, ryger du? Ja. Dagligt? Ja. Jeg ser, hvilke lunger det er, du kan nyde med at få. Jamen, jeg stopper også snart. Okay. Hvor starter du? Første smøg, det var som 13-årig. Okay, og så har du røget dagligt siden? Nej. Nej. Jeg ved da godt, hvad konsekvenser der er. Jeg fik det også først. Nogle af dem. Synes du, det er det værd, når de er så dyre? Nej, jeg stopper også snart.